Hej, jeg hedder Christian, og så dagligt så er jeg fysik her på Aarhus Universitet. Og der har vi fået lov at besøge en underviser her, der hedder Brian Julskov. Så følg med her. Goddag, Brian. Goddag, det er dig engang. Ja, det er mig. Kan du ikke have lyst til at fortælle lidt om, hvem du er, og hvor kan man møde dig, hvis man studerer fysik her? Jo, kom indenfor. Lad os gøre det. Jeg sidder inde ned. Hvad vil I vide? Jamen, hvad hedder du, og hvad underviser du i? Jamen, jeg hedder Brian Julskov, og jeg underviser i kvantemekanikkurset, som ligger på andet år af bacheloruddannelsen. Ja, kvantemekanik. Kvante, det er sådan noget, jeg hører for en masse andre ord. Er det ikke sådan et ord, man bare smider på for at få det til at lyde sejt? Det er der måske nogen, der gør. Det er ikke sådan, jeg ser på det. Altså, kvantemekanik handler jo om, hvordan vi forstår naturen, hvordan naturen opfører sig, og hvilke spørgsmål vi kan stille til naturen, eller til eksperimenter, der handler om naturen. Ja. Og det lærer man noget om i det her kursus. Mm. Og det er ikke fordi, jeg synes, det er særlig sejt eller særlig fint i forhold til alle mulige andre kurser. Men man lærer simpelthen bare grundlæggende ting om, hvordan vi beskriver naturen. Ja. Har du lyst til at prøve at vise det? Hvad kunne man undersøge eller arbejde med i det her kursus? Altså man lærer forskellige ting, for eksempel brintatomet er et godt eksempel. Så vi er nede i det små her? Vi er nede i det små, og det er der virkelig er en forskel på kvantemekanik og klassisk fysik. Altså hvis jeg skal kaste en tennisbold hen ad gangen og beskrive, hvad der sker, og hvis jeg skal tænke eller bruge min intuition på, hvad der sker, jamen, så er det Newtons love, og jeg har en god intuition om, hvad der sker. Bolden hopper hen og rammer muren og hopper tilbage og sådan noget. Og det er det, Claus han underviser i? Ja. Kvantemekanik, det er som vi siger, de små ting, så det kunne være et brintatom. Så hvis vi nu har en proton her, så har vi nok også en elektron et eller andet sted der. Ja. Og hvis man nu tænker på det som klassisk fysik, så vil den der elektron jo bare bevæge sig som sådan en planet rundt om solen. Mm. Og vi ved jo, at lige nu er jorden på et eller andet bestemt position i forhold til solen, og vi ved, at den kører rundt, og nu er den lige her. Sådan er det ikke i kvantemekanikken. De fleste, inden de har mødt kvantemekanik, de har nok hørt et eller andet om, at der er en elektronsky rundt om den her proton. Okay. Og det er jo sådan meget kvalitativt, og det der sker i kurset her, det er, at det bliver der givet en mere matematisk beskrivelse af, hvad mener vi egentlig, når vi siger, at der er en elektronsky. Okay, ja. Så det er en helt nogle helt andre spilleregler, vi lidt går efter. Ja, og det er lige netop spillereglerne, man skal lære at kende. Ja, ja. Altså, hvad er det for eksempel for nogle spørgsmål, man må stille? Man kan godt spørge, men man får ikke noget meningsfuldt svar. Hvis man spørger, hvor er elektronen henne lige nu i den der elektronsky, det er ikke den korrekte måde at spørge på. Men man må gerne spørge, hvad er sandsynligheden for at finde elektronen lige her i det her område, hvis jeg foretager en måling af dens position. Så det er en statistisk teori, som siger, hvilke muligheder er der, men ikke præcis, hvordan tingene er. Nej, okay. Spændende. Er det også det, du forsker i eller arbejder med til hverdag? Ikke helt præcist. Jeg har beskæftiget mig med kvantemekanik på forskellige stadier i min karriere, men lige nu er det mere materialefysik, jeg arbejder med. Kvantemekanikken er selvfølgelig vigtig, fordi alle de formler, der bliver brugt til at beskrive materialerne, de er jo bygget på kvantemekanikken. Okay. Men det er ikke sådan, at de emner, jeg lige specifikt interesserer mig for, at det er sådan særligt kvantemekanisk. Nej, okay. Det er mere med at forstå materialerne, hvad kan vi bruge materialerne til. Men du bruger kvantemekanikken som et redskab? Lige præcis. Ja. Og det er det, som kurset handler om. De studerende skal lære at bruge kvantemekanikken som et redskab. Okay, spændende. Jamen, tak for det, Brian. Det var spændende at høre om. Så Brian kan man få lov at møde på sit andet år, når man studerer fysik her på Aarhus Universitet. Det kan man.